og velkommen til Klavestemmen i min bedste ven. Jeg gør det, at jeg starter med at vise dig verset lidt hurtigt, og så tager vi den langsomt bagefter. Og det samme gør vi som omkvædet bagefter. Men vi starter lige med verset. Så siger vi, så tæller jeg for jer. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4. Godt, det tager vi langsommere, det siger vi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4. Godt. Det var verset. Så kommer omkvædet, det siger så sådan her. Jeg tager den hurtigt igen, så tager vi den langsomt. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2 og 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2 og 3 og 4. Godt, det tager vi langsomt. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2 og 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2 og 3 og 4. Godt. Der var lige en enkelt fejl, men jeg håber, du kan lige klare dig igennem alligevel. Vi tager den lige hele vejen igennem. Først vers, og så over i omkvædet. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2, 3 og 4, 1, 2 og 3, 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2 og 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2, 3 og 4, 1 og 2 og 3 og 4. Igen en lille fejl. Jeg håber, du klarer den.